turneret en del siden I udgav Mark 4 i 2021. Kan vi forvente noget nyt på den her tur? Eller fortsætter I jo i slap i 2024? Jamen altså, det bliver umiddelbart, så bliver det jo en stilmæssig en forlængelse af den forrige. Fordi der er nogle ting, som fungerede så godt, at vi synes ligesom, at vi prøver at arbejde videre med det.